Hej alle sammen og velkommen til endnu en video inde på GG. I dag så skal vi åbne 20 diamantnøgler og se om vi kan få jackpot. Vi har brugt 5.000 på dem, så nu skal vi se om vi kan måske tjene lidt på det. Lad os bare komme i gang. Første roller, der får vi kul. Det er rimelig rip, jeg magter ikke kul. Jeg har kun vundet jackpot en gang, og det var i emeralden. Jern. Kom, kul igen. Jeg føler ikke rigtigt, de her nøgler, de kan lide mig som sådan. Det er 3 kul eller sådan noget, og plus... Kul igen. Kul igen. Nej. Guld. Yay. Så vil jeg også gerne lige have emeralden, det kunne være mega nice. Jeg skal tjene. Okay, guld, det er fint. Og tilbage til kulden. Ja, hej med dig. Axel B1. Og jern. Nu er vi halvvejs, drenge og piger. Og vi har ikke tjent indtil videre, tror jeg. Jeg skal tænke om. Vi havde 3.900, og vi har fået 1.000. Nej, det ved jeg sgu ikke, hvor vi har fået. Omkring 1.000 eller andet, tror jeg. I hvert fald, lad os gå videre. 1.600 eller sådan noget. 700. Og guld. Yes. Guld kan man ikke sige nej til. Man kan ikke sige nej til diamant eller emerald. Øj, nej, jeg troede faktisk lige, at vi kunne få emeralden der. Lige imellem emeralderne. Det er selvfølgelig træls, men lad os bare komme ind i det næste. Det var måske ikke så smart, at jeg købte alle de her nøgler, fordi det er sjældent, du tjener på dem. Det er rimelig rare at ramme den der jackpot. Og at spare diamant i sig selv, den er altså også rimelig rare. Men der fik vi den faktisk, så... Det er ikke så tosset. Øj, kom nu. Nej, så får vi jern. Øj, det ligner en guld. Det var dejligt, der var lige 4 guld i træ. Træ. Hvad sprogspasser. Streg. Igen, imellem emerald. Kom så, diamond. Yes. Okay, vi er faktisk rigtig tæt på at tjene tilbage, hvad vi har brugt. Lad os bare hoppe ind i den næste her. Kom så. Guld. Okay. Så fik vi åbnet 20, og for at være ærlig, så synes jeg faktisk ikke, det var så dårligt igen, fordi at jeg har mistet 900 en total, tror jeg. Lad os åbne 5 emeralder. Lad os se en gang. Kan vi lige få jackpoten, det ville være dejligt. Guld. Lækkert. Tjente vi. Lad os lige tage noget bedre. Jern. Der tjente vi ikke, men ikke så galt igen. Så længe vi ikke får kul. Og det skal man aldrig snakke for højt om, kan jeg godt mærke. Tag en mere. Kul. Og får man for emerald, så skal I vide, at så kigger man derop og klikker. Og så åbner man den. Og så får man en emerald. Eller kul. Yes, hvor mange nøgler var det? Okay, så åbner vi lige 10 nøgler mere, og så slutter vi af. Og vi har spurgt mange penge, synes jeg. Det kunne bare være dejligt, hvis vi lige ramte den jackpot i princippet, for så har vi tjent det hele tilbage med mere. Så. Kul. Kom så. Ej, ikke kul igen. Hvis den der bliver kul, så bliver jeg irriteret. Nej, ikke fucking kul. Kom nu, emerald. Nej. Okay, det er den her pack her. Vi smider den næste, tager vi den her med. Bare en eller anden. Det er lige meget. Sådan der. Den her pack, den giver helt, det kan jeg godt mærke. Og der var faktisk lyd i, det var der ikke før åbenbart. Yes. Åbner bare en mere. Jern igen. Jern er okay, men det er stadig ikke helt det bedste. Guld. Ej. Kom så. Kul. Kom så. Jern. Okay. Og så har vi 5 mere. Så stopper vi. Vi skal ikke åbne mere. Så har vi åbnet
40 nøgler. Det der kul der, vi vil så godt have emeralden. Nu har vi åbnet så mange, og vi har ikke fået emeralden. Det er træls. Jern. Yay, det er også fordi vi gerne vil have jern. Nort. Vi vil gerne have en emerald. Eller en jern. Nå. Men tak også fordi I gad at se med den her lille video. Det var bare sådan en lille video, hvor vi laver noget casino her på GGPP. Join serveren og sådan noget, der er link i beskrivelsen, og så håber jeg bare, vi ses i næste video. Hej hej.